Søndag den 10. maj, der flytter vi klaverfabrikken ned på Frederiksborg Slot. Hillerød er så heldig at have et af verdens flotteste renæssanceslotte, og midt inde i det, der ligger Slotskirken, som er måske Hillerøds flotteste koncertrum. Her inviterer vi til koncert med orkestret af Fingin og det færøske kor Empiri. Det bliver en smuk og meget varm oplevelse, hvor den nordiske folkemusik blander en lille smule op med et Balkan, og så det meget færøske kor kommer til at levere en super smuk oplevelse.